Hej klasse. I dag skal jeg sætte jer ind i det, som man kan kalde planlagte pædagogiske aktiviteter. Vi har kulturaktivitetsfag, og målene her for modul 13 kan I se her. I skal udvikle jeres rolle som fagpersoner. Der er noget med nogle gældende lovgivning og retningslinjer for tavshedspligt osv. Så skal I have det, der hedder aktiviteter, som fremmer barnets, den unges og den voksnes medbestemmelse, medansvar og demokratisk forståelse og selvstændighed samt evne til at indgå i forpligtende fællesskaber. Og under de her mål, der hører også det, at man kan finde ud af at planlægge en aktivitet pædagogisk, da man så er med til at have en forståelse for det demokratiske værdier i det at indgå i forpligtende fællesskab. Jeres læringsmål, det er, at I skal, når I har arbejdet lidt med det her, begynde at kunne forstå forskellen på planlagte og ikke planlagte aktiviteter. Når en aktivitet bliver planlagt, så har den et pædagogisk mål. Her kan I se en model over en planlagt pædagogisk aktivitet. Som I kan se, så går den fra punkt 1 videre over 2, 3, 4, 5 og 6. Jeg vil nu gennemgå hver af de her punkter fra 1 til 6. Og vi vender hele tiden tilbage til modellen, så man får et overblik. Punkt 1. Pædagogisk problemstilling. Man bliver opmærksom på et problem, som man ønsker at arbejde med. Det er jo selvfølgelig i forbindelse med den målgruppe, man nu er ude og arbejde med. Så skal man kunne begrunde, hvorfor man vil arbejde med det her problem. Altså, hvad er det, det er givtigt for i forhold til børn eller borgere. Man kan stille sig nogle hjælpespørgsmål eller nogle relevante reflektoriske spørgsmål, som man kan kalde det. Det kan være med til, at man ligesom kan få lidt mere fokus på, hvad det er for en problemstilling, man ønsker at arbejde med. Så går vi videre til nummer 2, der hedder videns- og erfaringsmæssig afklaring af problemet. Man skal foretage sig en yderligere afklaring af den problemstilling, som man ønsker at arbejde med. Og afklaringen, den kan man sige, består af at skabe en større begrebsmæssig forståelse af problemet, sådan på et mere overordnet intellektuelt plan. Afklaringen kan tage udgangspunkt i pædagogiske teorier, analyser, erfaringer og refleksioner. Det vil sige, at det her jeres viden, den teoretiske viden, kommer på banen. Man har lært noget om, hvad et barn eventuelt skal kunne i en given alder, og det er ligesom med til at understøtte, at man kan se, at der måske er et problem. Igen er der nogle relevante reflektoriske spørgsmål, man kan stille sig selv for ligesom at blive mere klar på det her. Vi går videre til nummer 3, opstilling af succesmål. Hvad vil man egentlig gerne opnå ved at arbejde med den her problemstilling? Spørgsmålene skal være et styringsredskab for succesmålene skal være et styringsredskab for aktiviteten. Og succesmålene skal i videst mulig omfang udspringe af problemafklaringen, altså det, som man har fundet frem til, der rent faktisk er problemet. Igen er der lidt spørgsmål, man kan bruge som hjælp. Vi går videre med idéer til aktivitet. I ved godt, jeg altid siger til jer, at I skal have flere løsninger på noget, I gerne vil, når I arbejder med nogle problematikker omkring nogle børn eller borgere. Det er ikke nok bare at have fundet på én aktivitet, og så er det det, man gør. Fordi de fleste problemer, de kan håndteres på flere måder. Og opgaven er så ligesom at finde den bedst egnede til netop det problem, man står overfor. Man skal altså her kunne reflektere over, hvilke aktiviteter, der vil kunne opnå de succesmål, man har sat sig. Og man skal reflektere over udfaldet, for eksempel ved at sige, hvis jeg gør sådan her, hvad kan der ske? Der kan for eksempel ske det, og der kan ske det. Så man er nødt til at gøre sig de der tanker på forhånd, hvor man håber, det bærer hen af det. Derfor man hele tiden skal evaluere, hvordan går det egentlig med den her aktivitet, eller skal jeg revidere den og lave den om til en anden aktivitet. Igen, lidt hjælpespørgsmål. Så når vi ned til det, der hedder planlægning. Og der er der også en masse spørgsmål, man kan tage op, og som I kan se, så går det nok meget i retning af, og hænger meget sammen med punkt nummer 6.
som aktiviteten sættes i gang, og der kan man så sige, at der skal udarbejdes en smittemodel eller en aktivitetsplan. Og derfor hænger punkt 5 og nummer 6 her, de hænger meget sammen. Det er så ligesom det overordnede blik til det at have en planlagt pædagogisk aktivitet. Hvis man springer punkt nummer 2 og nummer 3 og nummer 4 over, så har vi det, som der hedder en aktivitet. Og ofte er det måske det, som medhjælpere arbejder ud fra, da de jo ikke har den teoretiske tilgang til det hele. Så de kan måske se, at der er en eller anden form for pædagogisk problematik. Der er nogle børn, der ikke kan finde at lege sammen, eller der er en borger, der ikke kan holde på en ske. Og så sætter de bare i gang med at lave nogle aktiviteter i forhold til punkt 5. De planlægger en aktivitet, der skal i gang, og så tænker de, at den fungerer nok, og så arbejder vi med den. Der har altså ikke været noget, hvor man begynder at kigge på, hvad ved jeg egentlig? Hvad har jeg erfaringer? Har jeg noget viden omkring det her? Hvad kender andre til? Opstilling af nogle delmål, nogle succesmål. Og det her meget vigtigt med at have nogle flere idéer til den aktivitet, der skal foregå, for at man kan nå det, man gerne vil nå. Det er det. Så vil jeg lave en lille opgave til jer i forbindelse hermed.